Hej folkens, så er vi lige en video igen. Vi havde egentlig tænkt at lave den i går, men jeg var syg, så de fik ikke rigtig lavet. Nej. Jo, vi skal ikke. Vi har ikke sådan specielt meget at snakke om, fordi der er ikke nogen, der sådan har givet en kommentar på noget. Men gå ind på vores blog ind på Facebook, fordi vi næsten lige lavet en. Den hedder selvfølgelig det samme, som den gør her på YouTube, Gud og Jesus. Yep. Så det er bare at gå ind og like. Det er med jeres venner. Ja. Ja, så vi bliver lidt mere kendte, fordi det er det, de gerne vil være. Ej, jeg ved ikke hvorfor. Det kigger os bare. Af helvede til. Ja. Kan I lide en cover? Det er fucking nice. Så lige sige jeres mening. Ja. Vi er lige glade med hate og alt muligt, sådan noget. I må faktisk gerne hate os. Det er faktisk den eneste grund til, at vi laver den der her. Det er for at få haters. Ja. Ja. Og sådan for nogen, de skal hisses til. Ja. Så kom hater. Kom hater! Kom frit! Eller... Bare sig vi er bøsser, for det er vi ikke. For det er bare... Vi det er skruer damer. Han gør. Vi ses. Vi ses. Hej hej. Små undermålere.